Internetmarkedsføringshemmeligheder. Nogle online forretningsmodeller er så chokerende enkle, at de bogstaveligt talt involverer at gøre lidt mere end at kopiere og indsætte. En spændende forretningsmodel for at begynde at få det til at fungere for dig. At drive en virksomhed online giver dig en måde at tjene penge på at gøre noget, du elsker, og som du virkelig brænder for. Mere end det vil det give dig mulighed for at udvikle en lille smule berømmelse. Kort sagt er der ingen grænse for, hvad du kan opnå ved hjælp af internetforretning, og det er noget, som alle skal være involveret i. I denne e-bog vil du opdage alt, hvad du behøver at vide for at starte med at køre en massivt succesrig virksomhed i din fritid. Du lærer de hurtigste og mest effektive måder at begynde at tjene penge online. Du vil opdage forretningsmodeller, som du nemt kan implementere i løbet af få timer eller endnu mindre. Emner, der dækkes: internets økonomi, internetmarkedsførersrolle, PR-produkter, den hurtigste måde, man kan forestille sig at starte en pålidelig indkomst online. Hvad er affiliate marketing? Sådan fungerer det. Andre gode online forretningsmodeller. Du kan konfigurere på ingen tid, vælge niche, vælge produkter med værdiudbud, en introduktion til Facebook-annoncer og hvordan man gør det rigtigt, en introduktion til Google AdWords, hvorfor du altid skal sælge og vise aldrig annoncer, der skaber tillid og tilbyder værdi, væksthacks til hurtig vækst af din målgruppe, din supersnelle guide til SEO,